Altså... Kan du ikke... Hvorfor giver du ikke regne? 30 plus 30 gange 0 plus 1. Okay. Arthur. Tak. Nej, nu lige. Eller skal vi ikke lave en... Ej, jeg ved ikke, om vi skal lave en Minecraft Let's Play. Det har jeg lyst til. Ja. Nå ja, du har fået Windows 8. Ja, hvad giver 30 plus 30 gange 0 plus 1? Okay, 30 plus 30, det giver 60. Gange hvad? 0 plus 1. Gange 0 plus 1. Ja. 30. Nej, 60. 60 eller 0. Arthur, what the fuck? 60 eller 0. Nej, ingen af delene. Jo.